Fuck, har varmt. Ud! Tag en trøje. Hvornår bliver det siden? Hold nu kæft. Hej vennerne, og velkommen til den her video. Jeg skal lave en Q&A, og det var faktisk meningen, at jeg ville lave en live update, og jeg har egentlig også filmet en live update. Men hvis der er noget, jeg er, så er det jordens mest forvirrede menneske, og jeg er knaldhamrende dårlig til at forklare. Så det gik ikke så godt, og jeg snakkede om 9 forskellige emner på 12 forskellige tidspunkter. Så jeg har valgt at lave en Q&A i stedet for, hvor jeg selvfølgelig kommer lidt dybere ind på nogle af de dybere spørgsmål, jeg spørger. Men jeg synes i hvert fald bare, at vi skal se på nogle af de spørgsmål. Så lad os bare starte. Hvor får du din inspiration til din stil henne fra? Altså hvilken platform det er? Helt klart Instagram, der er ingen tvivl. Men hvis jeg skal være personer, så er det... Jeg vil lige skrive nogle navne her på skærmen, fordi jeg ved ikke, om jeg lige kan huske dem lige nu. Men jeg får det egentlig bare gennem Instagram, og så... Eller hvis jeg går ind i byen og ser en eller anden med fucking nice tøj på, så er det faktisk rigtig ofte, jeg går ind og sådan der... har jeg ikke et eller andet, der minder om? Fordi nogle gange så ser jeg en eller anden. Og så er jeg bare sådan... Helt 100, og så prøver jeg sådan lidt at rekreere det på min egen måde. Ellers så, ja. Selvfølgelig på Instagram, eller så ser jeg, hvad jeg har i mit skab, eller jeg går på hjemmesider, når jeg shopper tøj. Så tænker jeg, det kunne se fedt ud som det her. Har du planer om mere tøj i fremtiden? Måske, måske ikke. Jeg vil i hvert fald, altså no matter what, så vil jeg i hvert fald altid rigtig, rigtig gerne arbejde med tøj og fashion og alle de her ting. Hvor jeg, altså det er mit yndlingsfag, det er udelukkende tøj. Og det ville ikke overraske mig, hvis jeg lagde en uddannelse i et eller andet tøjhaløj. Og jeg har altid sagt som lille, at jeg fucking gerne vil være tøjdesigner. Og det er sygt, at jeg som 17 år, jeg var 16, også da jeg fyrede min første kollektion af, at jeg som 16 år har min egen kollektion. Det var helt hul i hovedet. Men jeg drømmer en dag om, at der kun står Emilie Britting i nakken, eller hvad fanden jeg nu kalder mit mærke. Og hvis du kalder det Histelover 4, så skal det ikke stå i nakken, og det skal være mit brand. Så det er min største drøm, at jeg får mit helt eget tøj brand, eller at jeg skal klæde folk på til et modeshow. Fuck, det kunne være optur. Hvad bruger du af makeup især på dine bryn? De er så flotte, naturlige. Tusind tak. Jeg har faktisk også været semi-heldig med mine bryn. Jeg farver dem dog også, fordi ellers skal de godt kunne være lidt lyse. Jeg elsker mørke bryn, så... Jeg har faktisk overvejet lidt at lave en makeup-rutine, og det ligner slet ikke mig, fordi jeg ved ikke. Jeg ser ikke rigtig makeup-videoer. Jeg kan heller ikke rigtig se mig at lave en makeup-video. Men jeg kunne faktisk vildt godt tænke mig at lave sådan en, bare hvor der bliver spillet musik over, hvor jeg bare lige lægger min hverdags-makeup, fordi jeg går med det samme makeup hver eneste dag. Jeg forsøger at lave det, hvis I gerne vil se det, så det må I lige stemme på, at vi i-kortet. Hvordan har du det? Og jeg har det pisse svingende. Altså det vil jeg gerne være ærlig at sige. Der har jeg skrevet på en My Story for eksempel til siden. Og hvor folk var sådan der, hvad er det du bare sidder og keder dig over, eller hvad er det der går der på? Og jeg synes egentlig lidt, at nogle gange så er det okay at holde tingene for sig selv. Og det har jeg nok også tænkt mig at gøre i den her omgang. Og jeg vil mega gerne fortælle dig noget med mit relationship at gøre. At nogle gange er det bare ikke så nemt som det ser ud. Og der er selvfølgelig også altid lidt props med familien. Eller ikke altid med det her der lige været. Og der har selvfølgelig også været lidt gøjl med skolen. Og alle de her ting og arbejde. Der er bare rigtig mange ting der på samme tid. Overhovedet ikke har spillet, så jeg har bare været sygt nedtrykt, ikke at jeg har haft en mindre depression. Jeg har bare været sådan lidt, fuck mit liv stinker max af lort, ikke? Og sådan tror jeg alle sammen, vi har nogle små deprimperioder. Og altså lige nu, som jeg sidder her, der har jeg det sgu faktisk okay. Altså jeg har haft det bedre, det vil jeg gerne indrømme, men jeg har det ikke sådan helt, hvor jeg ligger og græder om aftenen. Men nogle gange kan det da godt lige slå mig, eller kan det godt lige være sådan lidt, jeg ville sgu ønske, at tingene så lidt anderledes ud. Hvordan startede det samarbejde med Anna KD om tøjkollektionen? Og jeg har faktisk overvejet at lave en hel video om sådan bag om min tøjkollektion med Naked. Fordi jeg tror bare, det var sygt spændende for jer, hvor jeg ligesom viser jer hele processen og vlogger jer gennem processen eller et eller andet. Så hvis I gerne vil have det, så må I vel gerne også lige stemme ved i-kortet. Det ved jeg ikke, det kunne jeg sygt godt tænke mig at lave, og jeg tror også måske gerne, I vil se det. Det kunne være lidt sjovt at se sådan behind the scenes-agtigt. Hvis jeg må lave det for crewet, og hvis I gerne vil se det, så vil jeg vel gerne. Hvad er det, der gør dig og Frederiks venskab til noget særligt på den gode måde? Og jeg tror bare, at når jeg er sammen med Frederik, så er jeg en helt bestemt, altså sådan, så er jeg bare en helt bestemt type, fordi Frederik får det mest syge hoved frem i mig, og jeg får nok også det mest syge hoved frem i Frederik. Vi har bare den her helt fucked up kemi, eller den her helt fucked up måde at være på sammen. Og jeg ved egentlig ikke, hvad der gør det, og jeg ved ikke hvorfor, og jeg ved ikke hvorfor lige med ham, men manden er jo skør i bolden, og jeg er også skør i bolden, men jeg er ikke lige så fucked up i hovedet, når jeg er sammen med. Okay, det skal jeg ikke sige, hvad. Det okay, what the fuck, det er jeg virkelig. For eksempel når jeg er sammen med mine gode veninder fra Gym, der kan jeg altså også godt være lidt fucking underlig. Men jeg vil sige, at jeg er endnu mere syg uden at sammen med Frederik, fordi der ved jeg. Jeg ved også, at de ikke tænker, what the fuck. Men jeg ved, at Frederik er lige så mærkelig som mig, hvis ikke værre. Så jeg føler mig lidt mere normal end Frederik i vores selskab. Føler du dig alene? Altså, jeg var lige ved at sige, selvfølgelig føler jeg mig alene nogle gange, men der er jo nogle mennesker, der ikke eller aldrig føler sig alene. Men altså, det gør de fleste. Og ja, selvfølgelig, du siger det, selvfølgelig gør jeg det. Jeg tror altid, det kan ramme en, hvis man ligger for eksempel en lørdag aften derhjemme, eller en fredag aften derhjemme, og så er man sådan, nå, mood. Tænker du nogensinde over, hvad andre tænker om dig? Altså, det gør jeg, men det er i visse omfang. Altså, jeg ved ikke.
Altså ja, men altså, så alligevel ikke helt. Altså sådan, jeg er mega ligeglad, hvis jeg lægger noget på stories og sådan lidt whatever. Altså at folk må tænke, hvad de vil. Men nogle gange, så kan jeg godt være sådan lidt, jeg synes den der person ligner mig. Men det er ikke noget, jeg lever efter eller går op i overhovedet. Jeg kunne aldrig få på at ændre mig på grund af, at en person ikke kunne lide mig. Der var jeg sådan lidt, så er det sgu dit eget problem, ikke? Hvad tænker du om din situation på gym lige nu? Altså, vil du gerne starte igen? Og som det sidder lige nu, så nej, så vil jeg sgu nok ikke starte på gym igen. Jeg gik nemlig på den mest optur årgang nogensinde, og jeg elsker den årgang, og det tror jeg slet ikke, jeg er i tvivl om, hvad jeg har sagt en milliard gange. Jeg tror ikke, jeg vil have det lige så fedt, hvis jeg kom på årgang under mig, og kender nogen fra årgang under mig på Nulsport. Men jeg vil sgu, altså jeg vil helt ærligt helst gå på min egen årgang, og jeg vil have at se mine bedste venner og alt det der blive studenter, og så jeg står dernede på enden over og være sådan. Ja, okay, super. Jeg kan nok ikke rigtig se mig komme tilbage lige nu, men jeg ved ikke, det kan også godt være, at jeg ændrer mening, eller at jeg lige tager et år mere, hvor jeg arbejder. Jeg lever sindssygt meget nu, og det går også vildt meget op i. Det er faktisk skørt, eller det er ikke skørt. Jeg synes, det er ret sundt, og jeg går meget op i, at man ikke skal fokusere alt for meget på, hvad hvis nu der sker det her i fremtiden. Og med at bare være sådan der, lige nu der går det her godt, og jeg godt lide at lave det, lige nu er jeg mega motiveret, så jeg vil synes, det er mega dumt at starte i skole, og så ikke rigtig have tid til, hvad jeg virkelig brænder for. Og hvis jeg på et tidspunkt finder ud af, at jeg vil sgu gerne have en uddannelse, så må jeg tage det til den tid. Og hvis jeg bare tænker, hvor det er, jeg kan uddannelse, så lader jeg være. Altså, du ved. Dit favoritsted er at lave en god gang shopping. Online shopping. Jeg elsker at kigge på Stine Gøjas hjemmeside. Fordi hold nu kæft, hvor har de nogle fede ting. Og jeg kan blive sådan helt, hvor er det lækkert. Jeg shopper dog rigtig sjældent derinde, fordi det er super dyrt. Det har simpelthen ikke råd til. Et sted, jeg elsker at bestille mange ting fra, det er Mango. Fordi det er forholdsvis billigt. Og så har de nogle voldede items ind på den hjemmeside. Altså, det er jo helt vildt. Så det er nok mit sådan lidt yndlingssted, hvis man kan sige det sådan, at lave en god omgang shopping. Hvorfor laver du så tit sponsorerede videoer, når der findes, bare ikke lave dem lige efter hinanden? Jeg skrev faktisk på min story for eksempel siden det her. Jeg sætter lige mit svar ind, fordi jeg synes faktisk, det var et ret godt svar. Jeg laver overhovedet ikke sponsorerede videoer, fordi at jeg får penge for det. Hver gang jeg får en kampagne ind ad døren, så er jeg sådan der optur. Sygt nice, hvis det er selvfølgelig, den er fed. Jeg spørger rigtig sjældent sådan der, hvad budget, eller hvor meget får jeg for det? Fordi nogle gange så er jeg bare sådan, ja helt sikkert, det gør vi. Og så er efterfølgende sådan der, hvad ligger budget på, agtigt. Fordi for mig er det bare sygt vigtigt at lave noget, jeg synes er sjovt, og jeg kunne mærke på mig, hvis jeg synes, en kampagne er kedelig. For man får også sygt mange nye idéer af at lave de her kampagner, for man er sådan, ej, lol, det havde jeg aldrig tænkt på før, fed idé. Og rigtig ofte, så bygger vi os selv kampagnen op. Altså, om den er sponsoreret eller ej, det ændrer ikke min holdning. Jeg kunne aldrig finde på at sige, sådan har jeg til Lars så god, hvis jeg fik penge for det. Hvis jeg nogensinde siger, de her telefoner er så gode, altså til jer i en video, så er det legit, fordi de er så gode. Altså, jeg vil aldrig nogensinde tage dem i en video, og være sådan, yndlings af telefonerne, hvis de var lort. Altså, et spørgsmål, som jeg slet ikke er til kun i tvivl om, at 90% af jer er gået på den her video for, det er, at du og Carl stadig sammen. Og det her det er det mest nederen svar, jeg overhovedet kommet med, men det gider jeg simpelthen ikke svare på. Clickbait! Men jeg har fundet ud af at holde sit kærlighedsliv for sig selv. Det giver meget mere mening op i mit hoved. Jeg har lært, at ens kærlighedsliv, det burde man simpelthen holde for sig selv. Og det er ikke noget. Og det er simpelthen ikke noget, jeg har lyst til at råbe højt om længere. Det kan godt være, at jeg gør det. Det kan godt være, at jeg aldrig kommer til at gøre det igen. Det kan være, at jeg kommer til at gøre det i fremtiden. Whatever. Men jeg har virkelig bare brug for at holde lav profil i forhold til mit kærlighedsliv. Fordi alle jer, der har haft en seriøs kæreste, I ved, hvad der følger med. I ved, at der nogle gange er nogle problemer. I ved, at man nogle gange skændes. Og I ved, at der kan være bøvl. Men der er sgu nogle gange noget bøvl, og jeg tror bare, at jeg er lidt stoppet med at dele mit relationship, eller stoppet med at opdatere, fordi det er helt ærligt bedst for mig selv. Og jeg ved godt, det er voldnødrende svar, fordi jeg har jo ligesom drejet jer med ind, og så det er ligesom en bog, hvis det er, at den bare slutter helt åbent. Der kom de her spøgelser, og de gik ind på Nikitas værelse. Slut. Nå, okay. Så det kan man ikke have brugt til en skid. Men jeg håber, I har respekt over for, at jeg ikke, i hvert fald lige pt, føler for at dele mit love life. Har du altid drømt om at designe tøj? Og ja, som jeg sagde i starten af videoen, så har jeg altid drømt at lave et eller andet med tøj. Og jeg vil sygt gerne designe tøj, og jeg vil sygt, det har jeg også tør også fået lov til, hvilket er det sygeste nogensinde. Ja, altså det har altid været min drøm at arbejde i hvert fald med tøj, for da jeg var lille, fun fact, der var jeg den person. Altså når min mor gav mig strømpebukser på, så skulle jeg lige rette dem. Altså selvom de sad helt perfekt, så de skulle lige sidde lidt længere op, fordi de skulle sidde perfekt. Og mine ærmer, jeg stod legit sådan her, og hvis mine ærmer var sådan lidt for skudt af hinanden, så flippede jeg helt ud og var sådan, så skulle hun bare fikse de ærmer. Altså jeg var det mest umulige lortebarn ever som lille, og jeg var så hysterisk, og jeg gad aldrig at tøj på, jeg var nøgen hele tiden, og når mit tøj sad forkert, så var jeg sådan der, kommer ikke at ske. Så jeg har altid været meget bevidst, hvorfor det tøj skulle gå i, og det har jeg stadigvæk, det har altid været, om det var pænt eller ej for 2-3 år siden, det var jeg helt til at udtale mig om. Drikker du tit? Hvorfor tænkte jeg det? Nej, det gør jeg ikke. Jeg elsker at tage en øl med nogle venner eller et eller andet, men jeg har faktisk også lidt
sådan et lille mindset om, at jeg vil ikke bare tage en øl for at tage en øl. Altså hvis jeg drikker, så vil jeg også godt kunne mærke det. Agtigt. Ikke at jeg siger, at jeg skal være banket lam, men du ved, så vil jeg også godt kunne være lidt tipsy. Det er lidt synd for min krop og lidt for mange kalorier, der kommer ind, fordi alkohol fedder sindssygt meget. Og hvis jeg bare drikker en øl, og hvis jeg bare tager én øl sådan, hver lørdag eller hver fredag og lørdag eller andet, så det fedder bare ret meget. Så vil jeg sgu hellere drikke en hyldeblomst eller andet, og så drikke igennem lørdagen. Og så drikke hyldeblomst resten af ugen, og så drikke igennem lørdag. Eller et eller andet, det var bare et eksempel. Så altså, jeg drikker der nogle gange. Der kan også gå nogle gange 3-4 uger imellem, jeg drikker. Det er det, jeg drikker overhovedet ikke i hverdagen. Jeg drikker, hvis der er... Det kan man på, om det er torsdag. Woo! Men jeg drikker, hvis der er en occasion til det. Eller occasion, det ved jeg ikke. Men jeg er også ung. Altså, jeg promoverer virkelig heller ikke at drikke. Altså, var der nogen tolket i den der tågemandskur, hvor jeg sagde sådan, hvis du ikke har haft en god nok aften eller et eller andet, eller hvis du ikke var stiv nok i går, så var du ikke, havde du ikke en god nok aften. Og det, altså, det var for sjov. Legit, det var virkelig for sjov. Jeg kunne måske også godt se, at det var måske lidt forkert sådan sagt, fordi der mange af jer, der er lidt yngre. Men altså, man kan godt have en god aften uden at drikke. Det skal jeg lige på det rene. Jeg synes bare, det er mega sjovt. Jeg har det meget grinerne med det. Jeg gør til gengæld heller ikke noget andet overhovedet. Jeg ryger ikke, og jeg tager ikke stoffer, jeg tror, jeg er cash eller noget som helst. Jeg har prøvet at ryge cigaretter før. Jeg får det vildt dårligt ind i kroppen med det, så det er ikke noget, jeg gør sådan længere. Jeg synes, det var meget sjovt i en periode, men det er ikke. Jeg får det vildt dårligt ind, så jeg gør det egentlig rigtigt. Beskriv din stil med 3 ord. Min stil, den er vel meget. Den er rigtig street, vil jeg selv sige. Så er den også ret casual, og så er den meget farverig. Hvordan er dit forhold til din krop? Nu har jeg begyndt at træne lidt. Ja. Og jeg kan faktisk godt se, at jeg begynder at træne lidt. Jeg synes, min mave er blevet lidt pænere, men mit forhold til min numse, den er ikke, så det er ikke særlig godt. Og sådan her, at jeg bliver hurtigt oppustet på min mave, så nogle gange kan jeg være sådan, okay, do it. Du skal måske lige falde lidt ned. Andre gange kan jeg være sådan, oh yeah, er det spejlet. Det er vildt forskelligt. Så ja, selvfølgelig har jeg et forhold til min krop, at jeg rigtig gerne vil ændre nogle ting. Men altså, jeg ser sgu smæssig ud. Det må jeg jo træne for det, hvis det er det. Det er ikke fordi, jeg er verdens bedste til at træne, så er det også min egen skyld. Drikker du kaffe? Hvis ja, hvor kan man så få byens bedste kaffe? Man kan få byens bedste kaffe på Emery's. Jeg elsker Emery's kaffe latte med havremælk. Intet bedre. Fun fact, så drikker jeg også kun kaffe, hvis der er havremælk i, fordi jeg synes, det smager meget bedre end med normalt mælk. Har du nogensinde taget en graviditetstest? Endnu et fun fact, så prankede faktisk Frede for ikke så lang tid siden, og nogle af mine andre venner, med at jeg havde taget en graviditetstest, og jeg var gravid, for jeg havde gået ind og redigeret. Og så sendte jeg til Frede, og så var jeg sådan, oh fuck, hvad skal jeg gøre? Jeg blev syg nu på telefon, eller på Face, og så var han sådan der, hvad? Og så ringer han op, Emilie, hvad sker der? Og så flækker jeg og griner, og sådan der, prank! Og så flækker han og griner, det var så sjovt. Skrev jeg også til nogle af mine andre venner, men hans reaktion, den var fandme guld værd, det var så sjovt. Nå, det var egentlig bare alt for den her video. Jeg håber, at I synes, det var lidt hyggeligt, og at I lærte mig lidt bedre at kende, og jeg fik lidt større status på mit liv. Det her, det var lidt mit liv pt. Altså, ej, det var overhovedet ikke alt, men ja. Jeg ville også gerne lave en live update, men jeg synes, jeg kluder så meget rundt i det, når jeg laver sådan en video, så jeg valgte lidt at lave Q&A stedet for, så måske lige spørgsmål, I havde lyst til at få svar på. Men ja, jeg håber, I har det her dejligt, og så ses vi snart i min næste video. Hej hej!